Mor mangler. Far? Far? Ja, men skat. Ja. Det er fordi, jeg har haft lidt ondt i maven her på det seneste. Nå, du har nok spist noget, du ikke kan tåle, tror du ikke? Nej, altså jeg tror ikke, det er mere sådan krampeagtigt. Så du kan have blærebetændelse. Nej, jeg har sådan haft mange sådan humørsvingninger. Det er sådan noget hormonelt. Det kommer i din alder. Det skal du ikke bekymre dig om. Altså var det fordi, jeg tror, at jeg har fået min første menstruation. Menstruation? Hvad? Jeg har så fået min første menstruation. Er du sikker? Ja, altså... Det skal du ikke tænke på. Det skal nok gå over. Skal jeg ikke købe nogle bind til dig? Tak, far. Det er jeg glad for, at vi kan snakke om. Helt ærligt, far. En ble. Bare mor var her.